Tag trækket ned, Inge. Sådan. Og så Line, du nørd! Kom tilbage! Godt arbejde, Joachim! Godt, vi står rigtigt der. Ja. Lad. Kom nu videre. Høj. Så. Kommer langt ud fra.
Kom. Vi tager jer. Jeg har her. Kyster kan godt. Fight.
Kom, I er nødt til at være med omkring, gutter. Stå og bare kigger. Vi skal holde tempo i vores topspil. Hold tempo i vores topspil. Vi skal bare løbe med Junior. Junior. Helt op, er du klar? Tag lige en tur med. Ja. Hemre! Kom ind!
Slet ikke i tvivl. Jeg behøvede ikke at spørge. Endnu et klip, du kan slide op. Henning, nu er der endnu et klip, du kan slide op. Godt arbejde. Jeppe! 5 minutter. Jeg synes, der skal lige være en kold. Han står op sådan en... Ja.
Kom igen, du. Kom igen, ven. Oscar! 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 Osc
Ja. Ja. Niklas! Venter! Næste gang! Vi venter. Vi siger bare til, ikke også? Vi siger bare til, hvis det. Du må bare holde ud, må du. Kom, Victor! Så tager vi den! Niklas! Oscar! Garcia! Garcia på kant! Kom og mig! Ost, er der sådan en park? Og hvor mange skiver ost har han i den park? Nå. Kom bare, drejer! Nej!
Kom igen, kom igen! Det er godt arbejde deroppe foran ordrene! Jeg bruger dig! Og så agiterer nu, Kristoffer! Fortsæt af en du har kommet der masser af tid! Kom nu, dommer! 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 Stop right up!
Så prøv igen! Se nu Jeppe! Vi skibber! Vi skibber! Vi ser på plads igen! Larsen! Nummer 13. Ib kommer ind på Larsens plads. Hvem er nu? Nej, det er ikke. Det er dig. Det drejer. Det drejer. Det er ikke dig, Lars. Det er langt nu, hva? Høster, der er Lars derinde, må finde ud af, fordi der er kun en tilbage. Kom lige op i Fischer. Kom lige op.
Bøje! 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 Ja! Ja! Fuck! Han er ude med dig! Ja! Hvor lang tid er der lagt til? Jeg vil godt stå på mål dernede. Jeg har 24 nu, ikke? Ja, så kan du godt køre det, dommer.
Jamen, ikke op på 5 minutter. Ja! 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 Ja!